det er sindssygt nummer. Altså alle tingene omkring det er også sindssygt. Casey, han er jo sådan en kæmpe hitmager. Man får det fucking nice af det. Det er sådan, det er bare nice. Altså du ved, han laver hit, og laver kun hit. I don't think you'll find a person who doesn't like this song. Du har fået mig ud på mission, for jeg ser noget i dig, som jeg ikke ser i nogen. Os to, drengs med passion, tager mig til hovedet, mens jeg blinder af solen, ja. Lækker altså. Ja, det er fucking lækker. Altså, den starter med fuglefløjt. Det er jo det rareste, hyggeligste lyd i hele verden. Altså, jeg kommer direkte ind i sangens tempo og sådan en groove. Det er sådan en sang, som man sådan kan gå med sådan lidt pep in your step ned ad gaden til. Det er sådan, nu skal vi ud og have en god dag. Jamen, der er lidt den der sådan fredag, hvor man har lige købt sådan en masse nyt tøj. Ja, præcis. Fest-agtig stemning. Han føler sig frisk. Der er vind i håret, og han kører ned mod strandvejen. Det er en følelse. Jeg kunne godt komme tilbage i den der. Ja, 100%. Jeg kan godt være med på hofterne på den her. Fordi nu er det også skuldrene. Ja, præcis. Det er hoften og skuldrene. Blå himmel, ja. Måske det stærkeste hold, du har lige nu i hele dansk musik, det er Casey og Henedom. Og så lige blandt hans Philip ind i det også. Ham ovenpå. Og så med et omkvæd, der lige så godt kunne have været et ukendt kunstneromkvæd. Det er succes på flaske. Ja. Casey, det er jeg derude af hjernen, hits, og hans Philip, det er lidt mere... Nu sidder vi lige og snakker omkring, hvordan vi har det, hits. Altså hele det her med Hans Philip oven på de her akkorder, det er bare lækkert. Det er heller ikke helt lige efter bogen, de der akkorder. Altså det, nej, det er den lige tredje er sådan lidt weird på en sådan rigtig fed måde. Altså der er nogle akkorder, der bare går igen hele tiden, og det er bare den samme måde, de gør på. Så du træner til at se ud i fremtiden og regne ud, hvordan sangen er, før du ligesom har hørt det. Det den her sang gør, det er at kaste dig af bussen igen, og det gør jo, at du så husker den lidt bedre. Vi er sammen lyn, vind i året, når vi kører ud mod Bellevue. Den her drink smager lidt af en til. Det er jo min yndlingssætning. Ja. Den her drink smager lidt af en til. Det synes jeg også siger noget om nummeret, faktisk. Man har lyst til at være der, hvor de er. Og man har lyst til at gøre det igen. Hør det den igen. Præcis. Den er opløftet, den gør dig glad. Den er moderne, samtidig med, at den også stikker lidt bagud. Jeg synes, der er nogle tydelige inspirationer for f.eks. Slide af Kevin Harris og Frank Ocean, som der også var et kæmpe hit. Kæmpe. Altså kæmpe hit. Og de har begge to den der super chill vibe. Det er det her midtempo, funket beat. Der er ikke sådan tidens lyd. Ja. Og det er fucking rart. It is like a romantic song, isn't it? Or... Jeg synes lidt, det har bragt Casey et nyt sted hen. Altså det her med, at han viser lidt en anden side af sig selv. En så forelsket Casey, tror jeg ikke, jeg har hørt før. Han synger og rapper egentlig bare, om han har det rigtig dejligt. Vi skal ikke nå noget. Det er bare ud af landevejen, ikke? Der er tid til alle sætninger har bare tid til at ånde lidt bagefter. Og det er derfor, at jeg tror, at det er et spændt stort hit. Den rammer bare den der under vibe. Det her er sådan en sang, man bare sætter på, og så tænker man ikke over noget. Og jeg tror også, det jeg godt kan lide ved den er, at den er ikke insisterende. Altså, der er mange glade sange, hvor det er meget insisterende. Ja. Altså sådan noget Happy med Pharrell Williams. De har formået at lave en glad sang, som ikke er pissirriterende. Jeg kan se, du ved det i din øje. Håber ikke, du er bange for højde. Jeg tror, jeg kan mærke, at vi En ting, jeg synes, der er virkelig fed ved produktionen, det er faktisk de vokalharmonier, der ligger på sangen. Både som dem, Hans Philip synger, og også dem, der ligger på Caseys stemme, da når det andet vers starter med sådan en harmonizer. Det er sådan lidt Bon Iver-stemning-agtigt. Tag mig ind her, mens vi kører ud mod horisonten. Det er så fedt. Det er super fedt produceret. Ja. Altså, man kunne sagtens have stoppet produktionen af det her track ved bare at sige, Hans Philip, du synger, Casey, du rapper. Altså, og så bare stoppe den der. Og det vil også have været en fed sang. Men det der med at gøre de der små ting, som gør, at det stikker ud. Jeg synes virkelig med det her nummer, det er et rart sted at være. Fordi rigtig mange sange, så skal man måske være lidt i et humør. Altså sådan, så skal du være glad i forvejen, eller du skal være forelsket, eller et eller andet. Altså den her sang, der er ligesom plads til det hele. Det virker i radioen, det virker til dit private fest, det virker til dit bad. Det er lidt lige meget. Den her kan du spille klokken 2 om natten på en natklub. Du kan også høre den i Netto, når du handler ind. Du kan høre den overalt. Like also just riding my bike is a song that I would like to listen to. Ja, det kunne gå 20 år tilbage i tiden at spille det. Mm-hmm. Det havde stadig fungeret dengang. Det havde ikke engang... Folk kan ikke være sådan der, hvad er det her for noget larm? Ja, præcis. Altså, det havde været sådan helt sikkert. Giv mig den. Da Hans Philip kom forbi og lagde det der omkvæd, så var det sådan, yes. Tak, du må gerne gå igen. Ja, præcis. Nu kan vi bare holde fri resten af sommeren, drengen. Ja.